alle sammen, jeg er lige kommet på YouTube, så det vil betyde rigtig meget for mig, hvis I subscriber til min kanal og deler med andre. Det vil betyde virkelig meget for mig. Jeg vil lave nogle forskellige videoer, for eksempel der er lektie, challenge videoer, Q&A's, makeup tutorials, hair tutorial, alt sådan noget, så I skal bare glæde jer til det. Jeg vil ramse 10 ting op nu om mig selv, så jeg kan lære mig lidt bedre at kende, så jeg håber, I vil følge med resten af videoen. Det første fact, det er, at mit navn, det er Lærke, og grunden til min kanal, den hedder Lexis World og ikke Lærkes Verden, det er fordi min veninde, hun har givet mig kælenavnet Lexi, fordi jeg spurgte hende på et tidspunkt, hvis jeg skulle have et kælenavn, hvad skulle det så være? Og så siger hun så Lexi. Så Lexi, det har faktisk bare hængt ved lige siden der, så derfor hedder min kanal Lexis World. Andet fact, det er, at jeg er født den 18. november 2001, så jeg har snart fødselsdag, og der bliver jeg 14 år gammel. Jeg glæder mig så meget til det. Så det var andet fact, så er det videre til tredje fact. Tredje fact, det er, at jeg kan rigtig godt lide at tegne. Jeg synes, det er virkelig befriende, og jeg har tegnet siden februar måned her i år, men jeg synes, at alligevel jeg er kommet rigtig langt, og mine veninder, og mine venner, og mine familiemedlemmer, og næsten alle dem, jeg kender, de synes, jeg er rigtig god til at tegne. Så det kan godt være, at jeg kommer videre med det i livet, og det er jeg rigtig glad for. Jeg synes, det er virkelig dejligt at tegne. Så videre til fjerde fact. Okay, fjerde fact om mit, det er, at jeg går til ridning, og det har jeg gjort i 3 år, og jeg er lige gået i gang med mit 4. år. Jeg synes, det er så befriende at komme derud. Altså, jeg føler mig helt stresset, når jeg er herhjemme. Men når jeg kommer derud på den gård, hvor jeg rider på, så er jeg helt befriet. Det er som om, at der er virkelig noget, der er noget tungt på mine skuldre, og så bliver det bare løftet af, når jeg kommer derud. Det er så dejligt og så befriende. Så det var fjerde fact om mig. Lad os gå videre til nummer 5. Okay, femte fact om mig, det er, at jeg er enebarn, så I skal helst lade være med at skrive, at jeg skal lave the twin tag, eller the sibling tag, eller et eller andet. Okay, 6. tag om mig, det er, at jeg skal på efterskole i 10. klasse. Jeg glæder mig så meget. At det er en ride efterskole, og det ligger ved, det er faktisk Brøderup efterskole, så jeg glæder mig virkelig meget til at sætte dertil. Det er en ride, altså som sagt, det er en ride efterskole, det er en sports efterskole, man kan lave friluft, fodbold og alt sådan noget. Så det glæder jeg mig virkelig meget til. Uheldigvis er det kun 1 år, så det er jeg virkelig ked af, men alligevel, jeg glæder mig virkelig meget. 7. fact om mit, det er, at jeg er virkelig doven. Altså, virkelig seriøst. Hver weekend, der plejer jeg bare at ligge ved sofaen herhjemme, og bare sidde på min iPad, sidde foran fjernsynet, computeren, et eller andet. Så jeg er ekstremt doven, og nogle gange så orker jeg ikke engang at gå uden for døren, så det er, men jeg kan godt sige, at det er ret irriterende, men alligevel, så det er også rart at slappe af nogle gange. Så lad os gå videre til nummer 8. 8. fact om mig, det er, at jeg har en bedste veninde, der hedder Karoline. Hun er på juleværkhjem lige nu, så det er jeg rigtig ked af derovre. Men hun kommer hjem her om 2 ugers tid, og vi skal lave her Halloweenfest og sådan noget i weekenden, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal være nu, men I må helst gerne skrive ned i kommentaren, hvad det er, I synes, jeg skulle være. Fordi jeg synes, det er Halloween, det er rigtig sjovt, selvom det er en amerikansk tradition. Så lad os gå videre til de 2 sidste facts. 9. fact, jeg er virkelig underlig. Det kan du så spørge mine veninder, min mor og min far om, og alle dem, jeg faktisk kender, de synes, jeg er virkelig underlig. På et tidspunkt var mig og min veninde på vej til Netto, og så var der nogen, der løb forbi, og så løb jeg sådan lidt i forvejen, hvor jeg så kunne råbe til dem. Kom så, I kan godt, og sådan noget. Og min veninde, hun synes, jeg var virkelig pinlig, så ja, jeg er ret underlig. Nå, videre til sidste fact. 10. fact om mig, det er, at jeg synes seriøst, Josok, han er virkelig lækker, og jeg elsker ham seriøst meget. Han er min yndlings-YouTuber. Han hedder Thatcher Joe her på YouTube, og jeg skal nok skrive i kommentaren, eller i beskrivelsesboksen, hvad han hedder, så jeg kan tjekke ham ud. Han er seriøst virkelig god. Han er min yndlings-YouTuber, sammen med Kasper Lee og Zoe og alt sådan noget. Så jeg synes, I skulle tage og tjekke ham ud. Han er seriøst virkelig lækker, og han vil altid være min yndlings-YouTuber. Okay alle sammen, det her det var 10 facts om mig og min intro-video her til mig på YouTube. Jeg håber, I vil subscribe, og I vil blive ved med at se min video, og det vil betyde virkelig meget for mig. Husk at dele den med dem, I kender og alt sådan noget, så det vil vi være virkelig glad for. Jeg opdaterer en video hver fredag, så I kan
gå ud og I kan tjekke det ud her hver fredag, om jeg har opdateret en. Ellers så må I skrive til mig i kommentarerne, hvorfor jeg ikke har opdateret en video eller et eller andet. Og så lover jeg, at der kommer 2 videoer den næste fredag. Så vi ses. Hej!